Nee. Geht's dir nicht so gut? Øj, hvor de også kører stærkt. Øj, ja. Nu udleverer jeg diplom og jeres medalje, og ser om jeg vundet en lodtrækningspræmie. Jeres bagage kan yde også hentes, afhentes over i teltet. Vi er gerne en af dem med de gule trøjer om hjælp, så udleverer de gerne jeres bagage. Og vi har endnu en løber på vej. Jeg ved før, at der er en, der bliver overhalet indenom her. Ja, lige var klappe! Og vi har nummer 140 over målstregen her live, Astrup. Vi er i mål. På vej i mål, og I må meget gerne klappe. Jeg lover, at det varmer, når man kommer derud af træt. Ja, klappe lige. Velkommen i mål. Må I gerne hæve klappeniveauet meget. Det her lille spurtopgør her. Det er vundet af Sven Ruberg fra Sverige. Så har vi Henrik G. Velkommen i mål til jer alle sammen. Så har vi der en, der har en, der kan spredes ud. Flying Dog. Velkommen i mål. Kommer der nogle løber hånd i hånd? Det kunne godt ligne mor og datter. Så lad os give dem en stor hånd. Så skal jeg se, om jeg kan fortælle jer, hvem det er. Det er mor og søn. Det er Michael og... Skarp fuldt af en af MC-pensionisterne.
Godt og stilt. Sikkert på vej mod målstreg. Velkommen i mål til Foster Junior Filmtrot.